Vi står foran et luksustoilet. Vi har 4 luksustoiletter fordelt rundt på Skanderborg Festival i år. Vi har ikke gjort så meget opmærksom på dem, fordi det er meningen, det skal være en overraskelse. Men man kan kende dem på døren her med hjertet på. Jeg håber jo helt vildt meget på noget blødt toiletpapir. Noget, der ikke slider røven i laser. Det vil være dejligt. Der er en lille spolearm nede i toilettet, og så kan man køre den ud og lige blive frisket op. Og så er man ren og frisk til at komme videre på festival bagefter. Så virker det. Det var rart, og det var blødt. Altså, man bliver sgu et nyt menneske. Så nu er der ren tavle. Jeg kommer tilbage. Jeg er fast kunde nu. Det tror jeg. Det er sikkert.